Gå ind på Billetlånens mobilportal m.billetlån.dk. Indtast dit søgeord. Vælg det arrangement, du ønsker. Vælg antal af billetter samt billettype. Vælg leveringsmetode. Vælg det betalingskort, du ønsker at betale med. Og indtast dine kortoplysninger. Godkend dit køb. Du har nu købt billetter via Billetlånens mobilportal. Cool! Se her! Jeg har lige fået billetten på mobiltelefonen.